Jeg har lavet en mundtlig afleveringsopgave vedrørende økologisk fodspor og bæredygtig udvikling. Og det vil jeg gerne fortælle lidt mere om, hvad det er for en størrelse, og hvad min opgave går ud på. Jeg vil gerne starte med at vise jer FN's målsætning, der er blevet udviklet på et klimatopmøde i 1987. Og der står udvikling, som opfylder den nuværende generations behov, uden at bringe fremtidige generationers mulighed for at opfylde deres behov i fare. Og det er jo simpelthen deres langsigtede mål for verden. Og sådan, hvis vi går det helt ned, så betyder det, at alle i verden skal have lige mulighed for at opfylde basale behov, såsom mad, sundhed, uddannelse og sikkerhed. Og der er bare en rigtig stor ulighed i verden i forhold til de her ting. I Danmark har vi jo bestemt stor regering. I Afrika har de engang rent drikkevand, fordi det er forurenet, eller der er mangel på det. Fordi i Indien har de rigtig, rigtig kummerlige sanitetsforhold. Det er simpelthen ikke alle, der har mulighed for at gå på toilet. Altså, så der er bare en rigtig stor ulighed der, og et kæmpe stort arbejde. Så det er jo derfor, det er sådan langsigtet mål. Og der er rigtig, rigtig mange ting, som er blevet bedre siden 1987. Men der er jo så selvfølgelig også kommet nye problematikker til det siden. Og sådan vil det jo altid være. Derfor tænker jeg også, at det er et løbende mål. Og så det, der også er i det, er, at selvom der mødes en masse politikere med en masse gode intentioner osv., så har alle også deres egen nationale tilstande at tage sig af. Og nogle er selvfølgelig værre end andre, men der vil altid være vedkommende ting, som kolliderer med sådan noget som det, som FN's mål er, såsom finanskrisen for eksempel. Der er jo ikke rigtig nogen, der kunne forudse, at den får så store konsekvenser, som den har fået. Men generelt, så ser fremtiden lyser ud nu, end den har gjort i rigtig, rigtig mange år. De sidste rigtig mange år har det været præget af utrolig sortsyn. Hvordan fremtiden kommer til at se ud, med at verden vil gå under på grund af forurening og det ene med det andet. Men rent faktisk er der undersøgelser, der viser, at højst sandsynligt vil CO2-indholdet i atmosfæren stabiliseres i løbet af de næste 100 år. Og det samme med CO2-emissionen, den vil også toppe i løbet af de næste 100 år. Så alle de tiltag, der er lavet fra 1987 og frem til nu, skal allerede lyse ud. Det vil sige, at jeg har en søn på et halvt år, men for mine børnebørn vil jeg allerede så meget bedre ud, end man har fået mulighed for bare, end jeg har fået mulighed bare for nu. En af de ting, som har lagt rigtig, rigtig højt på listen over mulige naturkatastrofer, der er katastrofale følger for fremtiden, har været regnskovsfældningen. Men rent faktisk, så de oprindelige beboere i regnskoven, indianerne, kunne vi lære noget af med hensyn til bæredygtighed. Det de gør, det er, at de dyrker et stykke jord. De rydder det simpelthen fra træer, brænder træerne af, og så dyrker de det stykke jord i et par år. Og når der så ligesom ikke er flere mineraler og næring i jorden, så leverer de til videre. Og så får det oprindelige stykke jord der, de dyrkede, det får lov at ligge i brak. Og så i løbet af ganske få år, så har naturen selv gendannet den oprindelige vegetation. Fordi at det går så lynhurtigt ved regnskoven, ikke fordi at jorden den er så tålelig
og det er sådan en hurtig vegetation, og miljøet er som det er. Men deres måde at gøre det på kaldes flyttemarksbrug, og den er netop bæredygtig, fordi at jorden ikke bliver udnyttet, og derfor er der ikke fare for jorderosion. Men den teoretiske figur her, eksisterende og ryddet regnskov viser, så har fældningen enorme konsekvenser, både for økonomi og for den befolkning og dyrebestanden, samt for klimaet. Dog er der taget store initiativer globalt for at afhjælpe disse problemstillinger. Deriblandt blandt andet, at de skal have tilladelse til at rydde træerne, og der skal plantes nye, netop for at der ikke bliver begået rovdrift mere. Men som I kan se i de orange felter, både herovre i Sydamerika og Afrika og Asien, så er der rigtig, rigtig meget regnskov, der er ubenhørligt ryddet. Der er ikke ret meget staten eksisterende. Så det er bare rigtig, rigtig godt, at der bliver gjort så meget. Så går vi videre til næste slide for lige at undersøge min pointe her. Jeg vil gerne snakke lidt om natursyn. Og hvis man holder den her dels teoretiske og dels empiriske figur op mod den forrige, så viser det bare rigtig, rigtig godt, at natursyn afspejler den kultur og det samfund, man lever i. Så det starter fra en ende af at blive i Amazonas, så er der rigtig, rigtig mange af de oprindelige indianere, der stadigvæk har et genetisk natursyn. Og det betyder egentlig bare, at de er et med naturen, og de mener, at vi er et med naturen, også mennesker. Og hvis vi jo 18 ikke begår rovdrift på den. Og det er jo blandt andet fordi, at de er integreret i moderne kulturer, hvilket de jo ikke rigtig har mulighed for midt ude i skoven. Men samtidig så bliver der også både rovdrift på regnskoven, og det er jo simpelthen det den omkringliggende kultur i resten af landet. Netop fordi, at der er blevet så stor efterspørgsel på for eksempel mahognytræ. Og desuden, så synes jeg måske også, at det afspejler meget godt vores globale brug og mentalitet. Og så viser det også, at import og eksporten er vokset de sidste mange, mange år. I Danmark og generelt i den vestlige verden har vi lidt lige nu en blanding af det produktive natursyn og det rekreative natursyn. Vi selvfølgelig producerer vi i naturen, og vi producerer af naturen. Fordi det er jo ligesom det der vores livsgrundlag. Her i Danmark har vi jo rigtig, rigtig meget landbrug, og vi har en god jord til det, og et godt klima til det også. Men samtidig så lever vi også mere og mere i byer. Så vi ser bare rigtig meget asfalt og beton, og vi har en travl hverdag. Så derfor vil vi også gerne, når vi så endelig har fri, så vil vi gerne have noget natur tæt på og adgang til nogle grønne områder. Så derfor er vi i den vestlige verden egentlig en god blanding af det produktive natursyn og det rekreative natursyn. Og det økologiske natursyn vil jeg gerne komme ind på, når jeg fortæller lidt om det økologiske spor. Så derfor vil jeg lige videre. Det økologiske fodspor beskriver, hvor stor en del af kloden hver enkelt menneske beslaglægger med sin aktivitet. Og der er 4 ting, der bidrager til det.
Det ene det er bebyggelsesareal, altså hus, haver, veje osv. Det er skovareal, og under det her kan man få byggematerialer og møbler og papir. Og den tredje ting, det er fødevareareal, det vil sige landbrugsproduktion, havareal til fiskeri. Og det sidste, den fjerde ting, det er energiareal. Det vil altså sige energiforbrug. Altså både til byggeproduktion og fødevareproduktion og bil og kollektiv trafik og så videre i den dur. Så altså kort fortalt, så vil det egentlig bare sige, så vil det sige, at en danskers økologiske fodspor vil selvfølgelig være større end en indianer fra Amazonas regnskoven, fordi at de danskere vi lever som sagt i en by, og vi producerer rigtig meget mad og så videre. Så det er netop alle de fornævnte faktorer, der går ind og gør det. Studier de viser, at det vigtigste alt for mennesker verden over, det er lykke, det er kærlighed, og det er et godt helbred. Dernæst økonomi. Og det er så lige meget om man er en indianer i Amazonas regnskoven, eller du er en nordmand oppe i det nordlige Norge, der sidder og fryser om vinteren. Det er de basale ting, der er vigtigt. Og det afspejler jo igen også rigtig, rigtig godt, at fremtiden ser bare lige så ud. Jeg tror også, at det har været tiltrængt med noget håb for fremtiden. Og det er måske lidt det, der kan gå ind og bryde vores brug og mentalitet, og vi lever vores liv lige på og hårdt og hurtigt med sådan møbler og nye dyrebiler og det nye til elektronik og hvad ved jeg. Det virker som om vi bliver flyttet lidt derfra, og jeg tror da helt sikkert, at noget af den optimisme, der er blevet pumpet ind i os de sidste par år, det er med til det. Til at påvirke det. Og igen, så hører det også bare rigtig godt sammen med det økologiske natursyn, fordi det er jo meget positivt. Og der tager vi jo stigende grad hensyn til naturen og afgrænser vores brugudnyttelse af den. Eksempelvis så er der flere og flere, der selv bliver grøntsager til eget forbrug. Både fordi, at de ved, hvad det er til. Man ved, hvad man putter i munden. Ved, hvordan det styrker. Du har fuldstændig fra frø til færdige grøntsager. Men så er der heller ikke nogen grund til at kunne importere grøntsager fra Ungarn, som har lagt i en varm lastbil på vej herover og brugt energi på det. Altså sådan noget som det er også med til at mindske vores økologiske fodspor. Og desuden så bliver man bare mere og mere bevidst om sit eget ansvar som individ. Netop for at mindske de katastrofale følger, vores forbrug har på naturen. Efter min mening, så er det rigtig, rigtig vigtigt at fortsætte de spor, vi er i. Både globalt, nationalt, men også individuelt. Jeg har så ikke lige rigtig nogen løsning på problematikken med fattigdom og så videre, men det er, som jeg sagde tidligere, også et meget langsigtet mål. Men generelt så er det her jo en langsigtet målsætning, og jeg synes, det er rigtig, rigtig godt på vej. Så det er bare med at fortsætte, og så kan vi som individer stadigvæk godt bruge en øget bevidsthed, så vi kommer til at leve lidt mere efter det. Men jeg tænker, at det økologiske natursyn, det gør sig mere og mere gældende, jo længere tid der går.